TV2 og DSB præsenterer Vejret. God aften. Vi starter med en flyvetur op over Europa. Vi starter ned i den østlige del af Middelhavet. Her har vi Tyrkiet, og når vi kommer hen over Grækenland og Bulgarien, der kan vi se, der ligger nogle regn- og tordenbyer. Det lå der her til aften. Også hen over Italien. Her har vi Alperne og i den vestlige del af Tyskland og i nærheden af Holland og Belgien. Nogle regn- og tordenbyer, som hænger sammen med den her koldfront, der ligger ude i Nordsøen og som nærmer sig Danmark i løbet af i morgen. Men her til aften, klart vejr over Danmark, og det fortsætter i morgen med gode chancer for solskin og 27-28 grader som det højeste. I løbet af dagen kan der så komme enkelte regn- eller tordenbyer. Pinsevejret, det byder på solskin, men specielt pinsedag, altså på søndag, kan der stadigvæk komme nogle byer, og så bliver det sådan fortsat stadigvæk rimelig lunt med dagtemperatur omkring 20 grader. God weekend og god pinse. TV2 og DSB præsenterede Vejret.